Velkommen til BI Waves. En verden fuld af leg og magi. Tag forbi Gurlis hus og se et af dine yndlingsafsnit. Kom og prøv vores mega seje gamingkuppel med de sjoveste spil, som selvfølgelig er sprittet af. I vores kreative afdeling finder du alt lige fra modellervoks, maling, perler, tusser og masser af glimmer! Vi har alt i Lego, og i vores Lego Friends hus skal du have det rigtig sjovt. Så kom ind og besøg os i BR i Waves. Vi glæder os til at se dig. Waves. Enjoy.